Hej, hvor det går, så er der lagt tag på foodmarkedet og på slagternes proceslokale. Og det er så første lag af taget. Det kommer der noget isolering op over og bliver lagt tagpap på. Så går vi lidt længere ned. Og her er vi så nede ved orangeriet, hvor soklen nu er sat og gør klar til at skal til at støbe. Så kommer vi over til vareindleveringen, og herinde der har man nu fået rigtig lukket op til det første lille kølerum, og så frostrummet, der ligger herinde bagved. Og så har vi jo så 2 mega store kølerum, der også kommer her udover. Så går vi fra varegangen ind på tørvarelageret, som har direkte adgang ud til multikøkkenet, hvor gulvene efterhånden er ved at være plane. Og der er ikke sket så meget herinde i vores køkkener endnu. Men der er blevet lukket op, så man nu får hele fordelergangen ned mod bagerierne. Fantastisk. Der er ved at være lagt kloakering ned til det, der skal være herinde i ernæringsassistentkøkkenet. Skillevæggene er sat op til grønt rum og til opvaskerum. Og slagterskærestuen, der er ikke sket så meget herinde siden sidst. Der er gjort klar til at bryde ned ind til bageriet. Der er i hvert fald luft imellem nu. Og så har vi slutteligt her foodmarkedet nu med tag.